Så er vi på vej ind til den første hule. Eller grotte. Welcome to Rat Cave, everybody. Hello. You call it Rat Cave? Yeah, Rat Cave. Call Rat Cave, but don't have rat inside. You see? Yeah. And Tian over there, he prepare our lunch. Very long time ago. Very easy to fall. Yeah. To find the cave. Yeah. But. How do you know this tour? We read about it from the internet. Så nåede vi vores campingsted. Det var lige sidste øjeblik, inden det blev mørkt. Hello. How are you? I'm good, thank you. Ej, helt ærligt, så har jeg det faktisk ikke rigtig godt, fordi det var sindssygt hårdt for mit knæ, og jeg var monster bange. Og det er altså sådan nogle bjerge her, vi er klatret over. Det ved jeg ikke, om man kan fornemme. Så det blev morgen. Det regner. Det gør ikke så meget, for vi skal ind og svømme i grotterne. Og jeg har monster ondt i mit knæ fra vores gåtur i går. Vi får suppe og pandekager. Og herom der er teltene, vi har sovet i. Exactly.
don't think I sleep, but I have the bath. Guiden og jeg, vi sidder lige her og venter på, at resten af gruppen skal komme. De skal komme herude fra et eller andet sted. Og så skal vi kravle videre den her vej, eller gå videre den her vej. For at komme ind i den sidste grotte. Spændende. This is now the next board. And now it's called for taking escort to explore the cave. Okay. Yeah, into Kalahari Cove. Is this one of the caves you went to? Yeah, this is the cave we will go through. But we start from the last addition. Så er vi kommet til den nye lejr her på anden dagen af vores tur. En dejlig dag, hvor vi har svømmet igennem flere grotter. Og jeg har også filmet det lystigt med GoPro-kameraet. Men desværre mistede jeg det i den ene grotte. Og det forsvandt. Vi kunne simpelthen ikke finde det, selvom vi dykkede på livet løs efter det. Så det er væk. Tough shit. Grotten, vi sluttede af med i går. Vi kom ud deroppe fra. Svømmede lige hen over der. Så kort tur. Og her er vores lejr. Det er, hvor vi spiser morgenmad. Og aftensmad også. Og så bruger vi op bagved.
Det her, det er hullet ind til en af grotterne, vi skal. Der er lige røget træ ned. Der er ikke meget plads. Det er jo sådan ned. Hvad det bare lige med? Jo. Bốc ghế luôn à? Vô lý vậy luôn. Så er vi i gang med noget rigtig hulerudforskning. Nej, det er ikke så godt med dit pandelys. Okay. Det er sgu lidt af en udfordring at komme igennem her. Undskyld, jeg bandede. You have back? Okay. Tiny little thin girl. Follow us on the tour. Go to the campsite.